og velkommen til. Mit navn er Stefan Vase, og jeg er life coach. Og mit navn er Isabella Pedersen. Jeg er mentor og mindset coach. Det her, det er vores podcast Mellem os. Hej med jer. Hej med jer. Nå, Isabella. Nu har vi jo siddet og snakket lidt her før, at vi satte videoen i gang, om hvad vi skulle tale om i dag. Ja. Men vi er nået frem til, at vi skal snakke lidt om, hvor lang tid det tager at komme videre efter et giftigt forhold. Hvornår man er klar til at opsøge kærligheden igen. Og der er du den klogeste også, du. Ja, ved du hvad? Jeg observerer på mine venner og også dem, som jeg har arbejdet med. Og jeg kan godt huske, i gamle dages, når jeg kigger bare tilbage, hvordan jeg har været ude for min forhold. Så jeg føler bare, at jeg er klar med det samme. Ja. Fordi jeg synes altid, man hører bare, altså, hvis der går, hvis du er kedet, og hvis du er ulykkelig, og kærlighed går stykker, og så kast dig ud til det nye, så glemmer du bare, altså, ikke med det samme. Ja. Ja, det gør du. Men jeg håber bare, og de håber med det samme, i den samme lort, hvis ikke mere. Hvis ikke værd. Altså det du siger, det er, at du er ulykkelig, og også en form for fri efter. Yeah. Du er færdig med det første forhold. Men det forhold, du så begiver dig ud i efterfølgende, det er jo bare det samme. Mm-hmm. Noget med en til. Hvis ikke værd. Ja. Faktisk, det var altid værd. Ja. Fordi vi skal spørge sig selv, hvad er det, jeg vil gerne have? Ja. Og når jeg har sat det spørgsmål til mig, så kom det frem, at jeg bange at være ensom. Det kender jeg godt. Ja. Og det fleste, vi har den problem. Ja. At vi bange at være ensom. Ja. At vi ser et eller andet billeder, at ligesom vi har ingen venner, der er ingen, der vil gerne have os, og hvad skal jeg gøre? Og så så prøver man tænke rationelt, og nå ja, det skal nok gå, og jeg skal nok finde en. Men så når du kommer hjem efter arbejde, hvis du har barn, hvis du ikke har barn, lige meget hvad, hvis der er stille om aftenen, okay, du ved ikke, hvad du skal gå af dig selv. Nej. Føler du så tom, og så savner du bare en, der rår og knuser eller snakker sammen. Og jeg tror, det var bare ganske normalt, at føler man sådan. Ja. Men det var der løgn. Det er ikke rigtigt. Fordi når man er 30 år, 25, 35, for at du er bange, at du bliver ensom resten liv. Hvor kommer det fra? Det er jo ikke en rationel tanke at have i forhold til at være i et forhold, eller lige komme ud af et forhold. Fordi du kan godt have 70 år. Ja. Min farmor, hun har været 85 år, hvor hun stadigvæk går ud og danser med sin partner, som de har været kun 2 år sammen, for eksempel. Ikke? Ja. Det var bare sådan en partner til den tid. Mm. Så først, jeg begyndte at se på det, hvad jeg har i mine tankerne, hvad jeg tror på. Er det sandt? Fordi vi kan godt kaste sig ud lige med det samme, men den person, hvor vi finder, det bliver bare kun en plaster til den sorg, hvor vi har inde i sig selv. Så vi bruger den som en plaster, og hvornår vi begynder at have det bedre, vi får lige den der lille kur fra ham eller hende, så vi bliver bare ikke interesseret mere med den partner. Og så har man fået det, eller vi har fået det, som vi har haft behov for på det tidspunkt. Ja. Eller så finder du bare en, der giver dig det samme, som den anden
For eksempel, hvis du føler, du er bange, at du bliver ensom, så handler alt for at vise dig, du er ensom. Fordi du kan godt være i parforhold, hvor du føler dig ensom, mere end du er single. Jeg har været mange år i en forhold, hvor jeg føler mig ensom. Jeg føler mig i lukket bur. Og den person kan godt lade alt for, at det skal køre godt. Men det kan han ikke. Det kan han ikke, fordi der var nogle mønstre, som jeg husker fra min barndom. Og jeg vil gerne altid presse her, og så sige, at vi skal bare gå tilbage til vores barndom. Der er mange, der vil ikke kigge på det. De løber væk fra det. De synes, det er fordi, jeg vil gerne have en ny partner, eller det er fordi, jeg vil gerne styre på mit liv. Jeg behøver ikke kigge bagved. Jo, det behøver du. Og det håber du ikke over. Det kan man dig ikke. Du kan ikke springe over dig. Nej, det kan du ikke. Skal du videre, så skal du, så skal du kigge indad, så skal du kigge ind i dig selv. Fordi i mit forår, jeg har ikke haft stabile emotionelle mennesker rundt om mig. Det har jeg ikke. De har haft et eller andet frygt i sig selv. Ja. Men den frygt, den var giftig for mig og for alle andre. De var ustabile emotionelt. Deres frygt, den var pakket ind i mig. Men jeg har haft det fra mit ungdags, med min ungdom, med min barndom. Ja. Jeg var vant til det. Og så jeg bare, det var måske ikke sundt for mig, men det var, jeg kender, så føler jeg mig godt. Ja. Du siger, du er inde i din comfort zone her. Ja. Alt det, som du er opvokset med, er giftige mønstre, som du er blevet flasket op med af din familie. Fordi, prøv lige at sige, hvem der skal lære os, hvordan mænd skal behandle kvinder, eller hvordan kvinder skal behandle mænd? Hvem skal lære os det? Det er jo ens forældre. Lige præcis. Ja. Og så, som barn, vi observerer, og sådan er det bare. Ja. Vi observerer, hvordan vores forældre, de behandler hinanden. Eller den person, der er i vores udvikling. Ja. Ikke? Jamen en ting, det er, at vi observerer, hvordan vores forældre behandler hinanden, og lærer ud fra det, men vi bliver jo også irettesat, både bevidst og ubevidst, af forældre og familie, med nogle normer, med sådan skal du ikke gøre, sådan skal du gøre, og det er rigtigt, det er forkert. Og så også ubevidste normer, hvor at, jamen for eksempel ens mor, det er et eksempel det her, men ens mor siger, far han har været en idiot, fordi han har gjort sådan og sådan. Og det siger ens mor til barnet, fordi man kan sige, moren viser nogle følelser, moren er ked af det, og fortæller, hvorfor hun er ked af det til sit barn. Det sætter sig i barnet og bliver en del af barnets mønstre senere. Det kan det i hvert fald. Ja, den er bare tung. Ja. Der er bare rigtig tunge ting pakket med sit barn. Ja. Hvis forældrene blander barn til sin ægteskab, til sine mønstre. Ja. Hvis mor er meget svag, hun kan ikke klare sig i sin forhold, så vil hun gerne bruge sin barn som en slags våben. Du ved. Et skjold. Ja, fordi generelt fædre, de kigger lidt mere blød på sine døtre. Mødrene, de har bare til sine drenge, altså til sine sønner, ikke? Det kører bare automatisk. Og hvis hende der mor har sådan en svag side, hvor hun svært har taget beslutninger, hvor hun er konfliktskyld, hvor hun
hvor hun er selv stoler ikke på sig selv. Hvor hun er meget svag, og hun har bare en partner, der er giftig. Så vil hun gerne sætte sit barn foran. Det er dig, der skal bare gå og sige det til ham, eller til hende. Det er dig, der skal gå det sådan og sådan. Fordi hun kan godt mærke, den barn, der har lidt mere magt, end hun har. Så barn, det bliver bare brugt sådan en advokat næsten, du ved. Ja, en mailer. Ja, mellem de to. Men hvad sker der bare i den her skema? Barn føler sig uskyldig. Eller hvad hedder det? Du ved, når man kan man ikke sige der. Hvad hedder det? Usynlig. Usynlig, ja. Det er godt, jeg har det her. Ja. Fordi mor, hun bliver opdaget kun på sin partner. Det behøver ikke blive barnets far, faktisk. Nej. Fordi det kan godt være papfar, eller bonusfar, eller hvad kan man godt kalde det. Altså, Kæreste nummer 2 eller nummer 3. Fordi papfar, han kan også godt have mere respekt, eller være rigtig glad for hendes barn, for eksempel. Ikke? Eller kvinder kan godt være, papmor kan godt være rigtig glad for sin papbarn. Ja. Ikke? Så det bliver det samme her. Så sådan et barn, der hjælper sin mor for følelserne, hvis jeg hjælper hende, så måske hun begynder at se på mig. Så måske jeg bliver vigtig i hendes liv på et eller andet tidspunkt. Men det sker der aldrig. Det sker der aldrig, fordi moren, hun er så fikseret næsten. At hvad han laver, er han utro, eller nu skal du høre, og så kommer bare til sin datter eller til sin søn og fortæller om deres problemer, du ved, og græde til barn. Barn har det så svært at sige, deres mor, der er ked. Ja, selvfølgelig. Så for starter, så kan man godt tage den der rolle, hvor man bliver sur på sin far, som bliver vred på ham. Og så i den forbindelse, mor ulægger deres gode forhold, hvis de har haft gode forhold. Ja. Fordi hun sætter bare ham som en fjer, og de siger, hvad han laver, hvad med altså, ikke? Så barn får et bare, at den der følelse, jeg er nødt til at redde mit mor. Men her, så starter vi mønstre. Jeg skal have reddet mor. Som er den følelse, den sidder bare så dybt ind i os. Fordi vi gør det ikke kun en gang. Hvis mor, hun begynder det, så kører vi bare hele vores barndom, indtil vi flytter hjemmefra. Men har man den mønstre, så klikker der et eller andet, at det er vores tanker, vores mønstre. Så finder vi bare en kaste, hvor vi vil gerne redde det. Ja. Fordi vi tror, at vi skal fortjene til kærlighed, fordi mor, hun har været alt for meget optaget med min far, til at elske mig, som jeg er. Så det betyder måske, at jeg var ikke god nok. Jeg fortjener ikke til kærlighed fra min mor. Der er masser af forskellige ting, kan godt komme frem her. Ja. Og hvis du har det tankerne, og hvis man tænker bare, energi tiltrækker energi, så alt det, hvad du har inde i dig, så får du bare... Serveret noget tilsvarende på et sølvfad. Så finder du bare en kæreste, så laver bare fuldstændig det samme, som har din mor gjort, for eksempel. Ja. Og så hvis I observerer, når I har jeres ægteskab eller parforhold, hvem I er i jeres parforhold? Ja. Er du din mor? Eller er du din far? Ja. Og hvem er din kæreste, kone, mand? Ja. Hvilken rolle de hopper? Ja. Fordi hvis du hopper bare i rolle som din mor, som var svag, fordi her vi tager for eksempel svag mor, ikke? Ja. Hvis vi sætter sig selv som en rolle som en mor, som er svag, fordi partner kan godt have den der kraftige energi, som faren har haft, så sætter vi sig sådan en rolle som en offer. Ja. Hvorfor han behandler mig sådan? Hvorfor han er ikke god nok til mig? Hvorfor jeg er ikke god nok til ham? Hvorfor han vil gerne hellere skrive med andre kvinder på Facebook, eller du ved. Det er fordi han er tilsvarende til det, hvad du føler. Fordi du har din program her, du er ikke god nok. Så han skal bare bevise, han skal give dig det tilbage, Ja. at du er ikke god nok. Du skal, det er hvis din partner og viljer at skrive med andre kvinder,
Det er jo kun fordi den sidder ind i dig, at han skal gå videre. Han skal prøve at finde et eller andet energi, fordi jeg har den ikke. Jeg er helt sikker, kan ikke give ham det, hvad han skal have, eller hvad han forventer. Det er vi selv bilder os ind i det. Hvis vi fjerner det mønstre, og vi tænker, vores selvværd går helt opad. Jeg er ikke bange at være ensom. Jeg behøver ikke fortjene til kærlighed. Hvis vi ændrer den energi, så jeg tror mig, du finder sådan en kæreste, der vil alle ting at skrive til andre. Fordi så passer han til det, hvad du har inde i dig. Ja. Så når vi kommer tilbage til dine spørgsmål, hvornår vi er klar til en anden forhold, hvornår vi begynder at være klar i hovedet og tænke på det, hvad er det, jeg har her? Og jeg har der mange veninder, jeg kender mange kvinder, mange mænd, der er klar lige med det samme. Fordi de er så kedet, at forhold det går i vask, altså, ikke? Jeg er så klar, og så kommer de bare på første date. Så han er bare, eller hun er så fin. De bliver bare lige med det samme tiltrykket, den person. Ja. Og det er jo, hvad kan man sige, emotionelt, følelsesmæssigt, mønstermæssigt, så er det jo en tro kopi af det, de lige er gået fra. Ja, lige præcis. Og de tænker bare, og så jo, de glemmer om den partner, der forlader dem, eller de selv, du ved, det er deres historie, så whatever, hvad der sker. Vi siger bare, at han forlader hende eller ham. Ja. Så du glemmer om det her, så du fokuserer på den her new partner. Men på 10 par, 9 par, de er ikke sammen. Fordi hun starter med forventninger. Hun forventer bare ikke at være ensom, eller ham. Mm. De forventer, at der nogen kan se og acceptere dem som de er. Ja. Men hvis vi ikke accepterer sig selv, så hvorfor andre skal acceptere os? Ja. Det er typen, hvor den personstypen, der har så svært at acceptere sig selv, elsker sig selv. Fordi vi kører igen til den mønstre fra moren. Ja, det der, det er, ja, det eksempel, det der, det er født fra. Ja, fordi hvis du var nødt til at redde et mor, og du har bare den der skema, eller mønstre, hvor du ikke føler god nok for din mor, fordi hun er mere optaget med sit liv og sin mand ind med dig, og hun bruger dig kun til hjælp. Mm. Så sætter bare sig ind i dig så dybt, som jeg har sagt før. Ja. Så kører det bare sådan mønstre, altså, ikke? Ja. Ja, et eller andet sted følelsen af, at ens mor ikke elsker dig, gør også, at man har fornemt, eller man lærer at have følelsen af, at man ikke elsker sig selv. Jo. Og den sidder bare så dybt, og så det skal man, lige præcis her, skal man rydde op i sig selv. Ja. Fordi hvis du ikke finder bare vej til sig selv, hvorfor jeg er bange at være ensom, hvorfor jeg skal fortjene til at blive kærlighed. Men hvis du selv kan ikke sige, hvad du har inde i dig, hvis du selv kan ikke elske dig, eller ikke engang lide dig, den redning, hvor du redder dit mor, du skal bare huske, at du aldrig stoppet at elske dit mor. Du vender ryggen til sig selv, og du stopper at elske dig selv. Ja. Med de mønstre, fordi jeg var ikke god nok. Ja. Så hvis vi ikke fjerner det, vi bliver bare ikke klar til forholdet. Vi vil så meget gerne, men det bliver vi ikke. Fordi du kan godt kaste dig bare lige med det samme. Hvad hjælper det? Der bliver gang på gang, så hvis I har den der mønstre, hvor I føler bare, at hver gang, når jeg er i en forhold, så er det de samme uheldige typer, jeg render ind i. Ja. De er lige grimme over for mig. De behandler mig skidt alle sammen, og det er den samme. Ja. Jamen, nu kan vi sige et kærestepar, en dreng, en pige. Fyren behandler kæresten
på samme ubehagelige måde, som hun altid er blevet behandlet. Vi skal bare også huske, vores tanker, de har magt. Det, hvad vi siger, det har også magt. Jeg har altid sagt, altså, jeg er så uheldig. Jeg har altid rammer bare de værste udgaver, der render rundt på jorden. Altså. Da jeg næsten skal gå til psykiatrisk afdeling, så kan jeg finde, hvem skal jeg tage. Ja, der fandt du ikke mig. Nej, men vi snakker om tilbage. Så sådan ting, jeg tror på. Kan du godt se? Jamen, ens overbevisning er jo er med til at skabe ens liv. Ja. Altså, ja. Så hvis jeg tænker på sådan ting, så der er ingen emotionelt stabil person, der kommer til mig, fordi til mine egne ønsker, jeg mangler en psykopat. Ja. Fordi jeg forstår ikke, at den joke, det var bare en joke. Men den har der magt. Så hvis vi tænker, jeg kan ikke, jeg er ikke god nok, der er ingen, der vil gerne elske mig, jeg er altid uheldig, så bliver du. Ja. Fordi du tror på det. Jeg har lært bare at spørge mig selv, hvornår er jeg begyndt at tro på det? Er det sandt, hvad jeg tror på? For mig, det tager 2 år arbejde. Men den arbejde, det er min livsstil. Hvor jeg graver ind i mine mønstre. Jeg graver ind i min mors mønstre. Jeg graver i min fars mønstre. Hvad er det, jeg har inde i mig? Er det mit, eller er det deres? Ja. 95% ting, det var deres. Og det er for mine forældre, de har sin egen kærlighed. Jeg har aldrig forstået den kærlighed, men det er deres. Og hvis de elsker hinanden på den måde, perfekt. Ja. Men jeg var nødt til at finde min egen vej, hvad kærlighed betyder for mig. Men jeg forstår kærlighed, der er tung ting. At jeg skal fortjene, at folk de kan godt behandle mig dårligt. Jeg var for sød. Men sød og venlig, det er 2 forskellige ting. Fordi når jeg var sød, så jeg pleaser. Ja. Jeg pleaser for folk, de skal sige mig. Jeg pleaser for folk, der accepterer mig. Jeg pleaser for folk, de skal lide mig. Du pleaser for at få bekræftelse. Ja. Men så fanger jeg behøver ikke pleaser. Fordi jeg er, som jeg er, og jeg godt lide det, hvad jeg har, og hvem jeg er. Ja. Men du skal bare huske, når du begynder at lave det om, så de mennesker, som de står ved din side, de kan ikke lide det. Der vil være nogen, der falder fra. Mange vil gerne falde fra. Ja. Og som jeg har sagt fra start af, hvis min første får også mit liv. Jeg har haft sådan mennesker ved siden af mig. Så der er mange, der falder. Ja. Men vi har mange af dem, de kan ikke falde. Fordi det kan godt være din mor eller din far. Så skal man lære at arbejde med det, hvornår man sætter grænser. Ja. Fordi din mor, hun går over dine grænser. Ja. Så fordi du skal hjælpe hende hele tiden, så hun går over dine grænser. Så finder du bare en kæreste, eller bare mænd, der vil gerne gå over dine grænser. Og hver gang folk de går over dine grænser, så bliver du mere svag psykisk. Så skal man lære at sætte grænser. Først for sig selv. Ja. Og det er jo svært. Fordi når du begynder at sætte grænser for dig selv, så skal du gå ud over komfortzone. Fordi du ved, det er ligesom, hvis du banger for ældrekop, så kommer jeg med kæmpe store interantul og så siger, værsgo. Det kan du ikke hoppe over, fordi du er helt rystet, du er helt bange. Det er der komfortzone. Og hvornår vi begynder at lære vores liv, det er på den tidspunkt, hvor når vi knækker vores mønstre, dem specielt som vi banger, det er dem, der udvikler os. Ja. Men det er jo svært. Ja. Har du husket sidste gang, vi har været til spaopholdt? Mm-hmm. Jeg var bare bange, panisk bange for koldt vand. For meget koldt vand. Ja. Vinterbadder, jeg kan aldrig forstå det. Fordi jeg tænker bare, det kan man bare ikke, det kan man bare ikke.
Men jeg vidste, at der er et eller andet i det. Hvis jeg knækker det mønstre, fordi hvorfor jeg bange for det kolde vand, jeg kan ikke komme tilbage. Det sker der aldrig noget som med koldt vand, at jeg kan godt være bange, fordi det er ikke noget, at jeg kan ikke lide koldt vand. Jeg var bange for koldt vand. Og så kan du godt huske, at jeg har prøvet det lidt par gange. Ja. Og til sidst, jeg siger til dig, jeg vil gerne gå selv til det koldt. Og så kommer jeg bare hertil. Og så tænker jeg bare, det er bare så koldt, jeg kan bare ikke holde det ud. Og så skal jeg dykke i det sidste. Så tænker jeg bare, det kan jeg ikke. Så tænker jeg bare, jo Isa, du kan. Lige nu, du skal. Prøv lige knække det. Så gør jeg det bare. Men i første øjeblik, så vil jeg gerne hoppe ud og råbe. Men så tænker jeg bare, rolig. Ja. Trække vejr. Så begynder jeg at trække vejr lige så stille. Og så begynder jeg at tænke, sker der ingenting. Nej. Og jeg faktisk godt lide det. Jeg har ikke lyst at hoppe ud mere. Nej, det er en dejlig fornemmelse. Men den frygt, jeg har kendt den frygt. Ja. Jeg kan ikke huske, hvor kender jeg den fra. Men det var ikke for vand. Det var for et eller andet, min situation måske med et eller andet ting, fra, der er sket. Jeg kan ikke huske det. Men jeg kender det udmærket. Men jeg har mærket, hvor knækker jeg den mønstre. Fordi når jeg kommer ud fra den, så jeg var bare efter det. Fordi jeg har knækket min comfort zone. Jeg har knækket mine grænser. Det var udvikling for mig. At først jeg var stolt af mig selv, at jeg har gjort det. Fordi hvis jeg ikke gjorde det, så bliver jeg skuffet af mig selv. Ja. Og bekræfter dig selv i det gamle mønster, om du er ikke god nok, du kan ikke finde ud af så det. Så det er jo kun for eksempel, men prøv lige sige, hvordan fungerer det på min mindset. Jeg var skuffet af mig selv, og det samme, jeg var skuffet hver gang, når jeg har haft sådan en partner ved siden af, der behandler mig ikke godt. Jeg var ikke skuffet over ham, jeg har været skuffet over mig. Ja. Og hvis jeg var skuffet over mig, så jeg har ingen respekt til mig selv, fordi jeg var sur. Så hvordan jeg skal godt lide mig? Hvordan skal jeg elske mig? Og hvis den slutter, så står jeg bare så nøgen næsten. Ja. Og så skal jeg kaste mig ud til nye forhold. Ja. Nej, jeg var ikke klar, og der er I også ikke. Men mange af de siger, men jeg har ikke sådan. Jeg føler mig godt, jeg kan sagtens. Det er løgn. Det er et svar eller et udtryk inden for komfortzonen. Ja. Det er løgn, som de tror, som de har bygget mange år. Jo, men de er jo klar. Men de er bare klar til noget fuldstændig identisk med det, de kommer fra. Lige præcis. Fordi min ønske, det var bare at møde en, der er bare ganske almindelig. Ja, men hvad er de for noget? Hvad betyder ganske almindelig? Ja. Hvad betyder sundt forhold? Hvad betyder emotionelt stabil? Det var bare en jungle for mig. Jeg var nødt til selv først at være emotionelt stabil. Fordi hvis jeg har været med narcissister, så jeg har ikke været stabil. Men min ustabilitet, den var ikke farlig for dem, den var farlig kun for mig selv. Ja. Og så hvis jeg var ustabil med mine følelser, med mine mønstre, det er det, jeg var nødt til at rydde op. For forklaring. Og jeg var nødt til at sige sandhed i øjnene, og fange, at den eksisterer. Fordi hvordan jeg kan godt arbejde med tingene, når jeg aner ikke, at de eksisterer. Så jeg var nødt til at kigge dybt ind i mit hjerte, hvad det sidder derovre. Fordi mindset, mine tankerne, altså det, hvad vi har her, det er noget skraldspand. Jamen det er noget, der er påført jo. Fuldstændig. Vi tror, det er den stemme, hvad vi har derovre, det er mine tankerne. 90% af de tanker, de er negative. Ja. De er usikre. Når du kan godt få en idé, jeg kan godt starte den her eller den her, så kommer det bare. Og så du bliver helt op og kører, og så 5 minutter efter, tænker, er du sikker? Hvad så hvis? Hvad så hvis det går ikke godt? Hvad så hvis jeg mister mange penge? Hvad så? Og så starter de med det, hvad så? Ja. I stedet for at tænke bare,
bytte det bare til, hvad så hvis det går godt? Hvad så hvis jeg tjener mange penge? Vi er så gode at kigge på vores negative ting, men vi kan ikke se på det positive. Men 90% det frygt, det er din mors eller fars. Det er slet ikke vores. Så hvis du vil gerne have efter sådan svært forhold, eller hvis du har ikke haft svært forhold, men du kan godt sige, der er lang tid du er single, eller hver gang når du finder en, og det fungerer ikke. Det er fordi du fungerer godt med sig selv. At du fungerer ikke godt med dig selv. Ja, hvad har jeg sagt? At du fungerer godt med dig selv. Ja, du fungerer ikke godt med dig selv. Ja, ja det er præcis. Ja. Så det er det, vi skal rydde op. Ja. Du skal starte med dig selv. Men hvornår bliver du klar? Det er tid, der viser. Jeg vidste ikke, at jeg er klar til dig. Nej. Jeg vidste ikke, at du er stabil. Det vidste jeg da ikke. Det vidste jeg heller ikke. Men når du begynder at arbejde med dig selv, og begynder du at tro på det nye ting, og fjerner mønstre, så din energi ændrer sig, så tiltrækker du det, som du har inde i dig. Og hvis der er nogle ting, du mangler arbejde, så den partner, den viser dig. Han bliver din spejl. Du er min spejl. Der er tit, når jeg vil, jeg kan også godt nogle gange trække mig til de gamle. Du ved, det er ligesom dem, der ryger smøger. Ja. Jeg har selv rørt en gang. Du måske ryger ikke i 10 år, men når man kommer til festen, og så du kan godt sige, der er 10 mennesker fra festen, der går ud til rygerum, så det er altid der festæver, altså de hygger og det er sjovt. Så kigger man bare, ej, det var dengang, jeg også ryger. Ej, det var så hyggeligt. Du husker det. Så det bliver også det samme med vores mønstre, at nogle gange, så kommer vi bare lidt tilbage til det. Og så kommer det der gamle mønster bare, hvorfor han er sådan, og hvorfor han går det sådan. Ja. Så måske han tænker sådan og sådan, og begynder at bilde sig ind. Det har jeg også gjort lidt par gange. Så går jeg ud på toilet. Og ryger? Nej. Trækker vejr. Og så spørger jeg mig selv, at det, hvad jeg tænker nu, er det sandt? Hvorfor tænker jeg sådan? Hvorfor jeg tænker, at der er noget i baggrund, og det er helt sikkert negativt. Det tager 3 minutter. Og så kommer det bare, okay, nu hopper jeg bare i det gamle mønstre, altså ikke? Det er noget så fancy som en metarefleksion. Man trækker sig lige ud af sig selv, og så kigger ned på sig selv. Ja, det er så vigtigt. Så jeg tager den periode, og jeg siger til alle dem, der spørger mig, hvordan jeg kan godt bruge den tid, når jeg er single. Så jeg siger bare, lad være at kigge, hvis du er bange, at du bliver ensom. Så lad være bare at kigge på det, at verden bryder sammen, og så det er jo resten af livet, du bliver alene. Det er jo bare kun på ubestemt tid. Det er ligesom en venterværelse. Du venter på din tog. Færdig. Og når du bliver klar til din tog, så den tager du bare. Men du tager ikke tog, inden du er klar. Færdig. Det er jo ikke, vi snakker ikke om 10-15 år, det er jo kun kort tid. Tænk på dig selv, fordi alt giftige mennesker i dit liv, de viser dig, hvor lidt du tænker på dig selv. Ja. Du er glemt om dig selv. Hvor meget du har glemt dig selv, og hvor lidt du tænker om dig selv. Lige præcis. Og hvor meget du bruger energi på at blive elsket af andre. Ja. Som du ikke bliver, fordi du ikke elsker dig selv. Ja. Ja. Så det er sundt. Vi er skabt til hinanden, til andre personer. Vi er skabt til at rå hinanden, og vi er ikke skabt til bare engle og singler. Men det er sundt. Find af sig selv. Find, hvad du godt lide. Altså, ved du hvad, dengang, hvis du spørger mig, om at jeg skal fortælle, hvad er de for noget ideal, jeg kan godt sige. Hvem vil jeg gerne have? Han skal være sjov, han skal være pæn,
Han skal lytte, og bla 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 bla. Det var forventninger. Ja, bingo. Det var forventninger. Jeg har slet ikke tænkt, at hvad folk de skal have her. Ej, det har været overfladisk og ud. Ja. Hvordan de behandler sit barn, hvordan behandler de sin mor og far, hvordan de behandler andre, hvordan de behandler tjener i restaurant, altså for eksempel. Jeg kaster bare mig ud med den der åben kærlighed, uden jeg har prøvet, hvem jeg har. Så jeg tager det bare, at dem, der har jeg mødt dengang, de har vist mig og åbnet en dør for mig. Ja, de har lært dig noget. Men det er jo det, altså i stedet for, at man kigger, og det er også et meget brugt udtryk, det her, men i stedet for, at du ser alle dine nederlag som fiaskoer, så tag dem som en læring i stedet for. Ja. Så er du godt på vej. Jeg var taknemmelig, og det er jeg der. Ja. Jeg er meget taknemmelig, at det er dem, der har presset mig, at jeg har stoppet og begyndt at kigge, hvad sker der her. Ja. Jeg har ikke lyst at gå igennem igen det samme. Det er ligesom, du ved, tagdumpler, der kører hele tiden. Ja. Jeg har ikke haft lyst til det. Og hvis ikke dem, så laver jeg ingenting. Så jeg laver ingenting om. Nej, så var der måske kommet nogle flere man til. Ja, og det var der også. Fordi der kommer gang på gang. Det var den samme mønstre. Ja. Men det der, når jeg har lært, så har jeg begyndt at bruge det i dag i mit liv, når jeg møder fremme mennesker. Hvis jeg kommer til fremme mennesker, og jeg føler bare, der er et eller andet, der er ikke okay her. Jeg presser mig ikke til det mere. Så siger jeg pænt, tak for dengang, det var dejligt at møde dig, men nu smutter jeg. Færdig. Fordi jeg har lært mine grænser. Ja. Jeg vil aldrig mere presse min krop og mig til et eller andet ting, hvad jeg kan ikke lide. Nej. Var et eller andet ting, som passer mig ikke. Og det gælder arbejde, det gælder partner, det gælder alt. Det gælder også mine forældre. Det er så vigtigt at finde, hvor er vores grænser henne. Ja. Og bagefter lært, hvad betyder kærlighed. Har jeg godt svar? Ja. Det var lange svar. Det bliver det som regel lange svar. Ja. Men det må være alt for nu. Ja. Håber I nød at lytte med. Og ligesom sidst, hvis I finder det her spændende at lytte til at høre på, jamen så er der sådan en lille klokke, man kan trykke på og abonnere på vores videoer. Det bliver sådan her, vi bare sidder og taler om stort og småt, men i særdeleshed om de kriser, man gennemgår i livet. I er meget velkommen til at skrive privat til os, som anonym for eksempel, om jeres kriser. Så kan jeg godt, og Stefan kommer med flere mønstre, og fortæller bare videre til jer. I kan godt finde os på Facebook. Det kan I. Som vi står, hvad står vi der? Mellem os? Også mellem os, ja. Men Instagram, der står Miluni. Ja. Så ja. Ja, det var faktisk det. Men ja, anonyme henvendelser. Mange af de mønstre, som man går igennem, det er jo ikke forskellige mønstre fra parforhold til parforhold. Det er jo de samme mønstre, som vi har. Det er, altså de mønstre, som Isabella sidder med og har fortalt om i dag, dem er der mange mennesker, der har. Så hvis I har problemstillinger og udfordringer, som I gerne vil have... I kan også godt skrive under kommentarer. Ja. Bare giv os feedback. Hvad er det, I vil gerne høre mere? Det der hjerter og like, det er også meget velkommen til. Og, meget gerne. Fordi det viser os, hvad er det, vi skal gå videre, og hvad er det mere, I vil gerne høre. Ja. Okay? Så tak for den gang. Selv tak. Hej hej. Hej.